Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Den her video, den er præsenteret og betalt af Sunlolly, som har lavet de her tre. Jeg vil sige dem alle sammen, du skal tage mig på visen. Det ved jeg godt, det skal jeg nok gøre. Okay. Der er æble, appelsin og cola. Og i den her kampagne, der har vi så tre tag teams. Min tag team marker er Villa. Wow. Meget lyst, at vi simpelthen blev tag teams marker, fordi at vi er gode venner sammen. Og vi er altså tre tag teams i den her. Og de to andre tag teams, det er Max Mønster og Morten Mønster og Victoria Garber og Lue Living. Alle os tag teams sammen skal vi lave noget pissefedt indhold, vi skal lave. Aggressivt nok. Louise, nu slapper du af. Men vi skulle også en del af en større konkurrence. Og det er faktisk fordi, at I kan også selv lave en video med jeres tag team marker, hvor at I, du skal finde dig sammen med en tag team marker, som er den perfekte tag team marker for dig. Ja. Ja. Og vi, og vi er så i del af en større konkurrence, som går ud på, at man kan komme op på noget, der hedder Splay Academy, som er et mega fedt event Splay holder, og der kan I lære lidt om at være YouTuber. Og I kan faktisk kan også vinde en kontrakt på Splay! Det er pis fedt. Du kan blive vores kollega for at deltage i den her konkurrence om at komme op på Splay Academy. Det er, at du finder dig en pisse fed tag team, ligesom jeg har fundet Lyse som min tag team. Så skal I lave en fed video, hvor at I laver en pissegrinende aktivitet sammen, som kan bringe jer tættere sammen som venner eller noget i den stil. En udfordring, kan man vist kalde det. Og så kan du opleve den her video, den skal du opleve på Sunlolly's hjemmeside, som er linket nede i beskrivelsen. Eller du har også muligheden for at opleve det på YouTube, hvor du så, meget vigtigt, at du skriver Sunlolly Tag Team i din titel på YouTube eller på Instagram, skal du hashtag Sunlolly Tag Team. Så har du simpelthen deltaget i den her konkurrence om at komme op på Splay Academy sammen med 100 andre folk, altså 50 tag teams. Og så skal vi have en pissefød dag på Splay Academy, hvor I lærer alt muligt om YouTube og så videre. Vi skal også være der, jeg glæder mig selv sandt så meget til det. Og møde jer derude, som har lavet videoerne. Det glæder vi os til. Ud af de 50 tag teams, er dig og din marker, I vinder en kontrakt hos Splay. Hvor fedt er det ikke lige? Og løbende i det, at I lægger jeres videoer op med jeres tag team marker, der vil Villas og jeg blandt andet og de andre tag teams følge med i den, så vi ser faktisk jeres kommenterer videoer. Kommenterer dem måske lidt. Sådan lige hvad vi synes om det, sådan noget, så lige sådan Jeg synes helt klart, I skal uploade, for vi glæder os mega meget til at se alle jeres forslag. Og vi er med til at finde en vinder, så lad os skarpe derude. Splay Academy, de bliver afholdt i København, bare ligesom sådan info. Husk, at I alle sammen kan læse mere om det inde på Sunlolly's hjemmeside, som altså være linket ned i beskrivelsen. Tutorial til, hvordan man drikker en sådan lolly. Altså, der er sådan et hul deroppe, ikke? De er kedelige. Der er også en lille spids her. Så sidder den der i midten. Ej, Villa, hvad er det, du laver? Det kan man også. Ja, det kan man dejligt. Jo, vi står her og venter på bussen, men den kommer ikke. Okay, det er jo sådan, at jeg har jo set nogle af Louises shopping-videoer. Man skal altså huske at gå med solbrillerne, så man er rigtig blokket. Det er det, jeg snakker om. Det der skal lige nu er, at vi skal op på Splay. Splay Networks. Jeg har det grimmeste billede af dig. Kan du se det? Nej, Louise, du skal. Louise, væk. Jeg skal lige op døren. Vil du ikke se det grimmeste billede, jeg har af dig? Jo. No. Kan du se, hvor grimt det er? Hvad skal du finde i dag? Jeg filer jo også på gaden. Skriv dig. Det, jeg skal finde i dag, det er noget sommertøj. Jeg tænker sådan en nederdel, eller ja, en denimnederdel mangler jeg faktisk rigtig meget. Men det er min mor. Jeg er ude og optage video, som jeg fortalte dig i 3 uger nu, Esku. Jeg er i byen. Og der er lige byen. Lyse. Det jeg tænker, jeg skal have. Jeg mangler lidt strømper, måske et par badebukser, et par ekstra badebukser. Måske, jeg skal have mig nogle nye badebukser. Undskyld mor. Måske skal jeg have mig nogle nye. Nu er det en konkurrence om, hvem der kan drikke en Sunlolly hurtigst, og det er frem med en pakke surer ud. Hey, du er jeg gør ikke noget. Til man går i sådan en gang, okay? 3, 2, 1. Det er jo ikke sjovt, det her. Min surer går i stykker, det er ikke fair. Prøv to drink a Sunlolly very fast. No. Hvorfor? Jeg når at drikke 2, inden du er rigtig færdig. Og lave en tutorial. Hvem er mester til at drikke hurtigt? Det er jeg. Så. Når man så går og shopper, så skal man vindueskigge. Du skal kigge. Vi skal ikke lige ud, det er kedeligt. Der har man været 1000 gange. Kom, vi skal ind i sidegaderne. Nu skal vi vindueskigge. Nu ser jeg vindueskigge. Hahaha.
Det er sådan, når vi er inde i nogle butikker, der er både drenge og pigtøj, så er sådan, men når vi er inde i de her pigebutikker, så sidder sådan lidt bare på en stol. Jeg er ligeglad. Du skal ikke være ligeglad, du skal være glad på din vens vejde. Wow, og tillykke min tag team, fordi du lige har fået købt noget tøj. Lysen skal gå en halv kilometer nu for at tage en pause. Fortæl mig, hvor der er en bænk. Der! Okay, så lige nu der holder vi lige en pause. Status indtil videre, det er, at jeg ikke har fået købt noget som helst. Louise, hun har lige købt sig noget, jeg ikke ved, hvad er. Så du det ikke? Nej, Louise, det gør jeg ikke. Er du lige glad? Nej, jeg så du ikke. Men jeg vil gerne finde nogle bukser nu, og ja, men vil du ikke have de her dickies? Jeg vil gerne have nogle bukser nu. Nogle underbukser, strømper og... Nå, strømpebukser. Jeg vil også godt have en hættetrøje måske, måske en t-shirt, måske en... Hvad vi nu end kan finde. Og den er god. Appelsin er god. Wow, okay, what the fuck? Okay, så udfordringen i den her video, det er... Du snakker så lavt, altså. Udfordring, Adler! Okay, så udfordringen i den her video, det er, at vi skal finde et outfit til hinanden inde i en butik. Lad os komme ind og finde nogle super outfits. Hej. Ja, jeg går så her. Jeg skal finde noget pizza til Louise. Ja, jeg havde også godt i pigeafdelingen, så... Yes. Jeg skal finde et outfit til Villas, og jeg tænker, at jeg vil give ham lidt god stil. Det er bare lige, hvad jeg skal købe. Hvad går piger i? Ja, jeg tror, jeg tager sådan noget sweater. Er det ikke sådan noget, du går i? For den har ikke været meget flot. Okay, det var... Så tænker jeg bare, at huske nogle shorts, for de er grimme. Okay, så jeg tror, jeg har fundet. Jeg glæder mig til at se, hvad han vil, hvad han siger til det. Wonderful. Ja, jeg går op til Louise nu. Jeg når på drengeafdelingen. Louise, jeg har brug for en burger, Louise. Jeg er fucking sulten. Okay, yes, vi lige kommer hjem nu til Louise. Og jeg skal så prøve det tøj, som Louise, hun har. Og man filmer med den ene hånd, og låser der med den anden hånd. Wow, det er dejligt, der er sådan et tag oppe med et vindue oppe i tøren. Så hvis jeg bruger her, så har jeg kravlet ud af det. Okay, så Villas har købt noget tøj, som jeg skal prøve. Så nogle små grimme shorts, hun købt. Og det er sådan en her elastik t-shirt. Hun har købt en halskæde. Shorts? Okay. Det der er en grimme vaskemaskine, ikke? Stop med at køre, altså prøv at se det. Nå, jeg ødelagde den. Nå, der er to. Nå, godt nok. Outfit of the day. Ja, okay. Jeg synes, det er flot. Du kan godt gå. Kan du kigge? Ej, jeg synes, det er fint nok. Du ser vildt. Du ser sådan to år på. Smooth. Hvad har du gjort med mig? Jamen, det jeg gjorde, jeg fandt en sweater, som lige med de andre, du går med. Og så fandt jeg bare nogle bukser, som du ville lige sådan af. Nå, jamen, så du er ikke stylet rigtig på en eller anden måde? Ja, tag nok. Okay, det så gjorde jeg, jeg kiggede på Louise Madsen stil, gik ind på hans Instagram, og så hun rigtig langt sådan nogle her grimme sweater. Så sweater? Så det var en sweater? Jeg ved det godt, Louise, det var sjovt for det. Du er flot. Det fandt jeg bare. Du er flot, Louise. Ja, tak. Du er flot. Nej, det må du fandme. Jo, du er flot. Tro nej. Så nu, der hopper vi tilbage til strøget. Lige nu nyder vi livet. Lifehacks. Han er kommet til den konklusion, at... De har det hele på nettet. Vi skal på Ilum Rooftop nu. Hvad for din... Kom, vi tager den her herovre. Efter
shoppetur, der skal man altid tage på café bagefter for lige at hvile benene. Det gør jeg i hvert fald altid. Okay, ja. Louise, hun sagde jo før, at man altid skulle tage på café og bruge en masse penge og sådan noget. Nej, man skal bare... Og så sagde hun også en vellykket shoppetur, og jeg har ikke fået købt en fløjtende skid. Fordi du ikke har drevet dig sammen til at købe en skid. Håkens aldrig gå i byen og købe. Altid over. Må jeg lige få en tår? Indtil, nej, det må det. Please. Jeg skal lige smage den. Jeg kan lukke, hvordan den smager. Ja, den er for god til, at du må få noget af den. Så vi vil bare rigtig gerne sige tusind tak, fordi du så med. Ubala chicken chicken masala. Hold kæft. Og det er Vilas også. Det er utroligt sådan nogle sådan lille fungerer. Stop, Vilas. Ej, hvor er det tænkt, okay. Okay, så ja, nej, du ja, er vi video, jeg færdig. Åh oh, ja, vi skal have nogle solbriller på, så vi sidder. Hallo! Okay, så husk at... Okay, så tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg fik Vilas med på shopping. Hvad synes du om det? Det var pisse fedt. Men jeg synes ikke, at I skal gå ned og tjekke mere om den her konkurrence ud nede i beskrivelsen. Skal jeg sige det? Ja, okay, same shit, altså. Husk, I kan gå ind og læse mere om kampagnen inde på Sunderlys hjemmeside, som der er linket nede i beskrivelsen. Og så husk endelig at finde den tag marker og deltage i konkurrencen om at vinde en kontrakt hos Play, ja. Som er sindssygt præmie. Og så husk, at I kan gå ind og følge med i Vilas kanal, fordi han kommer nemlig også til at... Læg nogle spændende videoer op. Du har held og lykke derude. Vi kommer til at se alle jeres videoer, alle kampagner, så I ses i Louises næste video. Også. Nej, bare, jeg tænker, vi siger tak for dag. Vi ses.